hjembyens tegn i dag. Og jeg har faktisk ikke en lille nyhed, eller det er faktisk en rigtig stor nyhed, som jeg er blevet bedt om at komme på banen med her. Som nogle af jer måske ved, så flytter Northside lokation i år 2021. Det er ikke en dårlig ting, det er ikke noget, det skal nok blive godt, men der skal bygges en koncertplads i Esbjørn. Og har Salingfonden simpelthen været ude og donere 11 millioner danske kroner. Ja, det synes jeg i den grad fortjener en hånd, fordi det er et godt skub på vejen. Jeg har inviteret Karin Salling til at komme hen på scenen. Det er lige en hånd! Fordi når man skal dele så mange penge ud til sin formål her, så skal man også lige have nogle rødmænd med. Byder også velkommen til rødmænden for teknik og miljøbygning i min synsæk. Og rødmænden for kultur og borgerservice, Rami og Sam. Amen. Karin, jeg er nødt til at spørge, hvorfor donerer i 11 millioner kroner til lige netop Northside? Vi står her på Northside Festivalen, og lige om lidt, så skal Nat på scenen og spille for os. Og det bliver helt fantastisk. Simon, har jeg ikke ret? Er I der blevet med Nat? Jeg spørger lige igen, jeg synes ikke, det var højt nok. Er I glade for, at I skal se Jack Black? Fordi så bliver vi så glade her bag nu. Jeg er sikker på, at det bliver en oplevelse for os alle sammen. Northside har etableret sig som et stærkt og betydningsfuldt festival, der samler mennesker fra hele landet. Samvær og musikken er oplevelser, vi får sammen, og det gør livet sjovere og får bedre hverdag. Og det er netop, hvad Salingfonden støtter. Det gør vi, når vi bliver tilbage til samfundet, til Aarhus og vores overskud i forretningen. Målet er at forbedre hverdagen for jer, vores kunder, men så sandelig også for vores personale. Jeg håber, der er noget af vores personale her i dag, selvom det er arbejdsdag. Og jeg vil sige, er I her? Jeg beundrer jer rigtig meget, og tusind tak. Om et par år, så flytter Northside til Eskelund. En helt ny bypark. En helt ny koncertplads. Festivaler gør livet sjovere, men hverdagen er vigtig, og til daglig kommer Esbjørn familier, studerende, musikalister, naturinteresserede til gode. Og det vil vi i Salingfonden gerne bidrage til Salingfonden. Så nu overdrager jeg 11 millioner til byen. Okay, det fortjener en ekstra stor hånd og hus, kom så! Og mens der går selfie i den, er det der klar til Nat? Det er også lige før, at solen den er lav over hus, men vi går altså lige